Hej YouTube. I dag skal vi bare ind på noget PvP, for der er faktisk noget, jeg godt vil vide i den her PvP-arena. Der er sådan nogle knapper, man kan få ting af. Så man kan få sådan nogle forskellige ting, og så har jeg fundet en deroppe på sådan noget parkour-nart. Se, vi skal herop. Vi skal først herop. Jeg håber, jeg får den i den her episode. Og kan vi vide, hvad episode det er? Jeg tror, det er episode 12, hvis jeg ikke tager meget fejl. I må undskylde, hvis det er forkert. I må så meget undskylde, hvis det er forkert. Men jeg vil jo ikke have, en episode skal blive højere eller mindre. Lige præcis. Se, så kan I måske se en knap, der står derovre. Har du en der på mig? Så der. Ja, jeg tror vi klarer det. Hvis vi klarer det her, så dør jeg. Nej, okay. Jeg bare klippe over. Så skal vi sådan. Ja! Nej, hvordan? Men hvordan fuck kan man så få ting? Jeg tror heller, vi skal nok. Nu vil jeg nok være lidt sjovt. Og det er også en Hunger Games. Det er også en Hunger Games server, det her. I kan vinde på netto. Au. Au. Nej. Nej, vi er det bedste. Herovre, der er så alle de der PvP'er. Hvis I godt vil vide, hvordan man sætter home. Hvis man godt vil vide, at man skal sætte home, så skal man bare skrive sæt en ikke mellemrum home. Home. Det kan man bare ikke bruge på den måde søge. Det er lidt. Hej, man. Jeg bruger sådan en der. What? Skins. Ja, det er bare. What ham der, han er sindssygt om der. Der er også sådan en knap herude, hvor man kan låse den. Sådan der. Hvem tog mit armor? Hvem tog mit gode armor? Nej! Måske er der noget med på pinball. Hvad er det der? Så egentlig. Hvad er det her? Sejt! Bla bla bla.